Hos Hungry Dan kan man få verdens eneste burger, hvor kødet er tilberedt sous vide confit, det vil sige, at vi langtidssteger alt vores kød 10 timer og 2 timer i andefedt. Og det er uanset om det er oksesvin, kylling, lam eller alt. Vi har også en vegetarmodel, det er anderledes. Jamen, vores signaturret det er selvfølgelig en andekonfit, men vi har lige vundet Københavns bedste burger med en spicy pork med smeltet cheddar og bacon på. Så den er også ved at være vores signaturburger, helt klart. Man skal vælge at spise hos Hungry Dan, fordi vi arbejder med smagssanserne og smagsløgne. Det vil sige, at vi bygger vores burger op i forhold til, hvordan du opnår det. Altså det bitre og det søde nederst, salte og det sure øverst. Og når man så bider i vores, så er det saftigt, og så rammer man det, der hedder en umami eller en madorgasme, som giver fornemmelsen af hygge, giver fornemmelsen af noget perfekt.